Hej, mit navn er Christina Fuld. Velkommen til min kanal Galaktisk Healing. I dag skal vi arbejde med energien fra Sirius, fra Plejaderne og fra Orion, og få de tre energier samlet inde i vores energisystem, vores DNA, og låse koder og energi op. Stjerneenergierne står klar, så lad os komme i gang. Sæt eller læg dig godt til rette og luk øjnene. Mærk dit hjerte, din hjerteportal. Den kærlighedskraft, du har med dig i dette her fysiske liv på jorden i dette nu. Din kærlighedskraft vokser og fylder dig mere og mere ud. Din kærlighedsportal vokser og fylder dig ud med din hjerteenergi i hele din krop, celler, i dine følelser og i dine tanker og i hele din energi. Nu er du fuldt helt op af din kærlige energi, og så er vi klar til at gå ned i jorden, Gaia og vores fælles energinet. Der vokser energetiske rødder under fødderne. Det kan være, at du ligesom mig oplever, at de er grønne i alle nuancer, blå i alle nuancer og sølv i alle nuancer. Nu er vi forbundet nede i jordens energinet, og vi bevæger os ind til jorden, Gaias hjerte, hvor vi udveksler kærlighed og mærker denne her store kærlighed, som du har til jorden, og du modtager en masse kærlighed fra jorden, fordi du er livet her. Så er vi klar til at bevæge os op. Vi bevæger os ind i en portal, der er her rundt omkring jorden. I denne her portal, der går der energi ind fra Sirius, fra Orion og fra Plejaderne. Og de her energistråler bevæger sig ind og ned til dig og din livsenergi her på jorden, og videre ned i jordens energisystem og energipulje. Stjernemennesker fra Orion, Plejaderne og Sirius og drager fra de samme steder stiller sig rundt om dig, så du er inde i en kuppel, og dragerne og stjerneenergierne fra Orion, Sirius og Plejaderne står også i energetiske knudepunkter rundt omkring jorden, som stjernekommandoen også hjælper med at placere rigtigt. Og nu går energien ind. Vi sender den ind for fuld skrue. Det vil sige, at du modtager den energi, som du kan rumme. Og først fylder du dig selv op, og hvis du når til at fylde helt op, så sender du dit overskud videre ned i jorden. Det kan være, at du ligesom mig oplever, hvordan det er som om, at energien snurrer og bevæger sig rundt som sådan en slags energetisk hvirvel, der går ind i din energikrop og ind i dine energiceller og balancerer dig i din handlende maskuline energi og i din følende, svævende, feminine energi, bundet ind med visdom. En visdom, der gør, at du går på jorden med dit lys og din virkelighed,
og din sandhed og væren og bevidsthed og i kærlig fred og balance. Du balancerer så meget som det er muligt blandt med denne her cocktail af at være i denne her fulde balance mellem din handlen og din væren og din galaktiske visdom, eller den visdom og det du har lært fra det højeste selv, du har adgang til her på jorden, og hele din energikrop bevæger sig op til det her niveau. Det kan være, du ligesom mig oplever at være helt fredfyldt, kærlig og let og i fuld balance med lys og kærlighed, og de skruer helt op for energien. Og jeg kan mærke, at jeg er fyldt helt op, så jeg sender energi videre ned i den fælles energipulje, hvor at alt andet liv på jorden har adgang til det, når at de ligesom er forbundet ind i energinettet, og de kan få det som sådan en fordampning af bevidsthed. Denne her smukke, balancerede, kærlige energi går også ind i alt mit vand og videre ned i jordens vand, hvor det går videre til de individer, der drikker det her balancerede, kærlige, kloge vand, der går ind med energierne fra Sirius, Plejaderne og Orion. Det kan være, at du ligesom mig oplever, at denne her portal, vi befinder sig i, er tilbage fra Atlantis og er et af de galaktiske, energetiske templer, der er rundt omkring jorden og forbinder denne her energimix af forskellige stjerneenergier, der kommer ind og støtter og hjælper jorden i dens for nuværende opstigningsproces, men når jorden er opsteget også i denne her kærlige, balancerede visdomsværen, måde at være i livet på, måde at se med lys og kærlighed. Og det betyder også, at du kan se og vælge ikke at gå ind og overtage andres drama, og det kan være projektioner, for eksempel af de egenskaber, de ikke selv vil rumme, og som de forsøger at give til andre, fordi de ikke kan håndtere det, og det kan være, at de forsøger at give det til dig. Hvis du har denne her galaktisk visdom med dig, så kan du se, at du ikke behøver at tage det, men godt kan rumme dem alligevel. Ja, så nu går den sidste energi igennem for nuværende. Du er nu styrket i din maskuline handlende kraft, i din feminine handlende kraft og med visdom, så andre ikke kan trænge igennem din lyse, kærlige energi, men du vil smitte dem med denne her energi, og samtidig så er jorden fyldt op med det, som vi giver den i denne her omgang. Og så er det tid til at vende tilbage, åbne øjnene og træk vejret og mærk din krop. Og så stiller du energien til at være det niveau, som du kan gå rundt med her på jorden. For det allervigtigste, vi kan gøre, det er at leve så kærlig og glad liv, som det kan lade sig gøre i det her liv. En masse kærlighed fra mig til dig. Tak fordi du ville være med. Jeg håber, vi ses en anden gang. Hej.